Seriøst, hvor er du fed, mand. Du spiser helt klart for mange donuts. Altså, især i går. Ja, jeg ved det. Jeg skal lade være med at spise dem for helvede. Altså, jeg brugte kondomer i går. Og mig og min pige, vi synes, det var helt vildt dejligt. Du skal seriøst prøve det. Altså, først må du tabe. Du er sgu alt for fed med. Ikke? Så prøv at se. Du har fandme så nogle store øjne. Men det har jeg sgu da, fordi jeg er en nære med. Ja, for helvede. Hvad er der galt med dig og nære? Jeg havde når du begynder på det der. Du er seriøst så klam, du er. Fedebær. Det kan jeg sgu da ikke få, man dæv, mand. For helvede, du er så fed, du er. Hold nu kæft. Nej, jeg gider sgu dig. Jo! Nej, så fat det dog. Jeg gider sgu da ikke at holde min kæft, når du er så fed. Hvad? Mor, jeg vil hjem. Det kan sgu da godt være, nu vil jeg til din mors sult. Hold nu kæft. Jeg gider sgu dig. Gider nu, du er seriøst fed, mand. Hold kæft, mand. Nej, jeg gider sgu dig. Så fat dog noget, mand. Der er en brand. Ja. Yes!